Scopes-sagen var en retssag mod John Scopes, som underviste evolutionslære, hvilket på daværende tidspunkt var i strid med Tennessees lovgivning. Teksten består af 3 taler, 2 anklagende og 1 forsvarstale. Den overordnede problemstilling er den markante forskel mellem kreationistlæren og den evolutionære lære. Teksten bliver der fremført 2 hovedsynspunkter. Forsvaret benægter angreb på Bibelen og fremhæver nødvendigheden ved sekularisering. Det kan ses ved linje 20. Det modstridende synspunkt indebærer alle videnskabelige blodige fejltagelser og argumenterer for videnskabens manglende næstekærlighed. Derudover mener William Jennings Bryan også, at en undervisning kun bestående af evolutionistiske tanker er det samme som en direkte hån af Gud og latterliggørelse af Bibelen. Det kan ses på linje 10, side 90. Bryans menneskesyn består af manglende moral på grund af den frembrydende videnskab, / manglen på kreationistisk læren i samfundet. Tekst 6. Anklagemyndigheden er et tydeligt eksempel på fundamentalismen i USA. Det kan ses i den tredje, uafholdte tale, linje 15-20, hvor der står, at hvis folket lærer den kreationistiske skabelsesteori, vil verdens kristne velsigne det. Bryan er et eksempel på en konservativ evangelikal kristen, som fortolker Bibelen bogstaveligt. Yes.